Som studerende på programmet Produkt Plus, der kommer du igennem en 3-årig bacheloruddannelse, som alt efter hvilken studieretning du har valgt, gør, at du kan vælge nogle af vores kandidatprogrammer. Du kan vælge at gå videre på fashion and textiles for fashion. Du kan gå videre på spatial design, hvor du kommer til at arbejde med interiør og rumdesign. Og du kan gå videre på møbel og objekt. Du kan også vælge et program, som handler om strategisk design og entrepreneurship. Programmet, der kommer man til at arbejde sammen med CBS-studerende inden for business og entrepreneurship. Produkt Plus er et tværfagligt studie, der går på tværs af de to studieretninger, beklædningsdesign og tekstil og møbeldesign, rum og materiale. Og de to studieretninger tilsammen uddanner fremtidens produktdesignere. Den tværgående undervisning er en integreret del af den fagspecifikke undervisning og en meget vigtig element i uddannelsen. På Produkt Plus arbejder vi med bæredygtighed. Vi arbejder både meget hands-on og har vores egne projekter kørende, men vi arbejder også i grupper. Vi har både undervisning, som er meget konkret og fagligt, hvor vi skal lære nogle teknikker, men vi har også enormt meget selvstudie, hvor vi løbende arbejder på projekter. Det, jeg synes, der er aller fedest på den her skole, det er fri adgang til nogle fantastiske værksteder, som vi bare kan benytte, ligesom vi har lyst til. Det, man skal på værkstederne, er, at man skal udvikle sine kompetencer i forhold til eksperiment. Man kan lave prototyper i en til en, og man kan undersøge materialer og undersøge nye teknologier og analoge teknologier i samspil med hinanden. Produkt Plus er en bred faglig uddannelse, der fører ind til de specifikke kandidatprogrammer. Gennem hvert semester har vi arbejdet meget tværfagligt med blandt alle linjerne, hvor vi har sådan revet os lidt væk fra vores linjefag, og så har fokus på bæredygtighed og business. På Produkt Plus arbejder vi kunstnerisk og teoretisk med designmetoder i kroplig skala og i en rummelig sammenhæng. Undervisningen på Produkt Plus har mange formater. Vi har forelæsninger. Vi har en-til-en tegnbordsundervisning, vi har klasseundervisning, vi har værkstedsundervisning og vi har projektundervisning. Tilsammen danner det uddannelsen, men det er også rigtig vigtigt, at man som studerende på Produkt Plus er indstillet på, at den største læring, den får man via det gode studiemiljø i dialogen med sine medstuderende. Jeg synes, noget af det fedeste ved den her skole, at jeg har min egen studieplads, hvor jeg kan arbejde med mit projekt, så jeg ikke skal tage det med hjem hver dag, så jeg kan sidde her koncentreret sammen med dem fra mit studie og arbejde, og vi kan spare med hinanden, fordi vores projekter er her. Vi skaber rammerne for et godt studiemiljø her på uddannelsen, men det er studerende, der følger rammerne ud. For studerende har skolen åben 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen, hvor man har fri adgang til værkstederne og til studiepladserne.